Hej så, og velkommen til min kanal. I dag vil jeg lære sådan at lidt og svømme, nu I ikke kan svømme. Nu vil jeg så super gerne begynde, hvis jeg må. Der, du kan da kaste mig. Jeg er klar. Altså, jeg er ikke klar. Jeg siger det til mor. Vigga! Ja, men så kan du lære, at vi leger dig nogle marmler. Fordi vi har gjort meget umage på den. Så er det. Det er bare det, jeg skal sige. Du er bare det.